Så er der gjort klar til at binde en Carbo Klassiker rørflue, der hedder Nier. Har en hulensmasse store fisk og mange fisk på samvittigheden, både for Carbo, men også alle andre steder, hvor der faktisk findes en fornuftig havørredbestand. Fluen bliver bundet på et 3 mm rør, hvor den bagerste halvdel er fri for indrør, så man kan bruge det som krogstyr. Så er der en lille US-tus på for at give let vægt, og så et 2 mm indrør. Det limer sammen med en gang sekundlim, så det bliver sammen. Så lad os se, om vi kan få det til. Til at starte med, så lægger man lige en lidt tyk sølv tinsel ind i oval, laver en fin lille tag af den. Nødvendigt? Nej, flot i flueæsken. Helt afgjort. Og det må det absolut også gerne være. Sådan der. Vi beholder et stykke rør bare bagtil, som en nærmest rød bot. Kropshaklet herpå. Brun hane, lidt kort i fiberne, giver en rigtig god effekt i vandet. Flytter en del vand, laver lidt turbulens i vandet. For at gøre det nemmere at tørne det, når vi kommer dertil, så knækker vi lige fiberne op langs her. Så er det nemt at få til at sidde ordentligt siden hen. Vi sætter det i materialeklipsen. Klar til senere brug. Hen over kroppen, der skal vi også have et eller en rib, hedder det. Kører op, laver samme indbindingspunkt som hakler. Sådan der. Den ryger også lige op i materialeklipsen. Klar til videre brug. Så flytter jeg bindetråden ned på den anden side af US-tuben. Giver lige en gang tynd lag lak her henover. Det gør, at det tillæg på kroppen nu her, det hæfter noget bedre. Man kan vælge at dube kroppen, almindelig standard dubbing. Man kan vælge at bruge uldgarn til kroppen. Begge dele bliver sådan lidt tyk, lidt kompakt krop. Den her der har vi et lidt tykt rør i forvejen, så der vil jeg egentlig godt have en lidt tyndere krop. Tag en gang sort angel her. Kører rundt. I skal med op her. Dæk. Overgang til US-tuben, så kører vi lige så stille ned rundt og rundt og rundt og rundt. Angel her, synes jeg, giver sådan en fin, glat, elegant krop. Er lidt, selvom den er sort, så har vi lidt farvespil her i. Der er lidt pøl, der er lidt grønlig nuance i. Kommer til at virke rigtig fint. Og en rigtig, rigtig, rigtig stærk krop på fluen også. Derop til, vender rundt og kører nedad. Grunden til, at jeg kører først den ene vej, og derpå den anden vej, det er, så får man dækket kroppen helt. Der bliver ingen helligdage ind imellem. Man får lagt et tyndt lag, men et dækkende lag. Sådan der. Man skal ikke tage sig af, det ser lidt vildt ud og stritter noget voldsomt ud til alle sider til en start. Nu her. Når vi lige kommer helt herned. Det var der. Sådan. Låser der. Så klipper vi det hele til. Sådan at kroppen bliver nogenlunde fri for små stritter. Skulle der sidde en enkelt tilbage, går det nok, men sådan i det store hele. Jeg skal ikke klippe hæklet der. Sådan der. Så er vi klar til at gå videre. Og der kan man vælge at køre ribben først, følge bagefter med hæklet lige op her. Det giver en flot krop, flot hækkel, men ikke så slidstærk. Jeg gør det på fiskefluerne i hvert fald. Der tørner jeg
hacklet, som jeg gerne vil have det til at være, en, vi ser hvad det bliver til, en 4-5 omgang hernede over. Sådan der, det passer vist meget godt. Så får den lige en ekstra gang heroppe. Bakker lidt, plukker fiberne væk, så det er til at komme til at binde ind, uden at komme alt for meget i kambolage med alle fiberne. Sådan. Låser den med et par tom. Klipper væk. Så for at gøre det holdbart, så vil jeg godt bakke den, men køre den anden vej med ribben, så den låser hakler. Og der gør jeg lige det, jeg giver et par løse omgange med bindetråden, og det gør nemlig, at jeg kan bakke lige så stille rundt med fluestikket. Hvis ikke jeg havde givet de omgange derovre, så havde jeg kørt bindetråden af, og alle indbindingerne var sluppet, og så var det forfra igen. Sådan der, lige sørge for at løfte de fleste af fiberne væk fra ribben. Vi skal gerne have lavet cirka lige så mange tørn, som vi tog med hacklet, skal der være med ribben. 5 stykker. Så er de låst på kryds nedover, så er det rigtig holdbart. Så om fri for at gå og skifte flue hver evig eneste gang, der er en havredder, der tager. Der er nok at gøre i løbet af sådan en nat, udover at gå og skifte alle de fluer. Men det giver i hvert fald en langt mere holdbar krop. Man kan jo også komme til at sidde lidt i modsat side, og der er mange forhindringer ved en sådan sort nat. Så kan lige så godt lave fluen lidt stærke. Holdbare. Og pæne. Sådan her. Så kører jeg lige de overskydende omgange af. Sådan. Og låser ribben med et par tørn. Så skal den nok blive der. Der. Så skal vi til den første vinge. Og det er en lidt blød hvid vinge, jeg laver her. Når man binder vingerne ind, der skal 3 vinger på i alt. Hvid, orange, sort. Så skal man huske på, at man skal have alle 3 på. Det skal ikke være alt for voldsomt. Jo hårdere strømvand, jo kraftigere vinger. Den her, den skal i en å, hvor strømpresset ikke er vanvittigt højt. Så laver den lidt tynd i vingedressingen. Hvide ving på. Sådan der. Klipper. Til væk heroppe, sådan, for at give lidt glimmer og smuler og skin her, når det bliver godt mørkt og fluen skal i vandet. Så tager jeg lidt Pearl Angel her og lægger ind op under bindetråden, op på vingen og så bukker tilbage igen. Grunden til, at jeg lige bukker det på den måde, det er, at så smutter den glatte angel her ikke ud, når jeg klipper den af. Nu bliver den der, uanset hvad der sker. Så tager jeg mellemvingen. Det er noget orange rem. Så, og igen, pas på med ikke at putte alt for meget på, også selvom det er en natflue, der godt må syne lidt, men vingerne for at være livlige og arbejde og indbydende, så skal der ikke alt for meget materiale i dem. Det er bedre at putte lidt for lidt, end lidt for meget. Sådan, det passer vist meget godt. Og den laver vi lidt længere end den hvide undervinge. Smider den op på plads. Der i en 2-3 tørn, lige trykker vingen lidt med tommelfingeren, neglen og låser. Det gør, at man trykker den lidt ud, fordeler den lidt ud. Sådan der ser det ud. Det
Giver vist ikke meget bedre. Klipper. Væk her foran. Sådan der. Det var de to vinger. Så skal vi have den sidste overving på. Den kunne man godt vælge at smide op her. Det kunne sagtens lade sig gøre. Jeg vælger dog lige at smide et hackle mere på. Lige for at give lidt volumen herfor til, så man kan bibeholde lidt smal vingeprofil, lidt tynd vingeprofil. Men her et fronthackle, der fylder lidt mere, der flytter noget vand. Det giver en, jeg ved ikke om man kan sige en dråbeform, men sådan lidt en lille fiskefasong i vandet. Det tror jeg, det virker ret godt. Det synes jeg, havørnen de reagerer på. Sådan der. Igen fiberen lige knækket, så de er nemmere at trække med over. Giver den nogle omgange her. Det er lidt svært at sige, det er lidt nemmere at se, når man ligesom får dem lagt på tørnene, hvor meget man ligesom synes, der kan klemmes på, når det virker for voldsomt. Det passer vist meget godt der. Plukker fiber væk, så det er til at komme til at binde ind. Sådan. Et par stramme tørn. Sådan her. Og så er der egentlig kun den sorte overvinge igen. Her har det været lidt blød polarrev nederst, lidt stivere rev øverst. Og som overvinge tager jeg engang sort Marble Fox, og det er dels fordi det har lidt mere struktur, lidt mere stivhed, men også fordi det har noget længde. Og det giver næsten sig selv, at den øverste vinge skal være lidt længere igen, for at få lidt flot facon på det, svæv på det, få noget, der fisker rigtig, rigtig godt. Tønder lidt ud i det. Plukker lidt af dem, der peger ud til siderne. Står på der, der er den vist ved at være. Skal vi have den sorte vinge. Vognen, den skal lige være lidt længere end den orange også. Det var den der. Holder på. 2-3 løs tørn igen. Tommelfingeren ned og tryk her. Så vi får det. Det lidt ud. Sådan. Og låser med nogle tørn. Sådan der. Sådan faktisk ved værterfluen har de tre farver, har noget hackle, der giver noget fylde for til, fin tapering, godt tilfreds med det, går lidt bagud, krogen kommer derhen til, det kommer til at virke godt det her. Så tager vi, klipper, sort. Ja, ganske tæt til, uden at komme i kambolage med bindetråden. Det vil være lidt ærgerligt. Sådan der. Og så gør vi det, at vi tager, igen for at give lidt sukkereffekt, lidt glimmer, sådan at det svage lys, der er om aftenen, natten, det får lidt at reflektere i. Et mirror flash holder nedenunder. I giver et par tørn. Det gør altså, at det aldrig nogensinde hopper derfra, selvom det er et sindssygt glat materiale. Ligger fint på siderne, toppen af fluen. Klipper lige lidt uens længder.
Der skal jeg se. Sådan der. Og der. Så kunne man vælge det, at man tog den hurtige nemme løsning. Sådan. En gang sekundlim herpå. Kogen hætte ind over. I klipper af, brænder en krav, klar til brug. Det er en rigtig, rigtig fornuftig løsning. Rigtig, rigtig stærk løsning også. Nu her, i og med, jeg har vægten på i form af US-tuben, og man har fået lagt alle vingeren på, haklet er på, det hele er klar til afslutning, synes jeg egentlig en flot og elegant måde at afslutte på, det er bare at danne et fint lille hoved herude. Sådan der. Ej, den kan vi sgu lige tage et par tørn mere. Sådan. Og så enten afslutte med en whip finish, eller med et par halvstik. Og den får vi. En 60 stykker, så bliver den der. Sådan. Klipper tråden væk. Og så skal den bare have lak. Bruger en tynd lak her lige til at starte med at give dråber, så det trækker godt ind. Her i bindetråden. Og så kan man så vælge at sige, at det var tæt ved at være nok. Lad det tørre. Lige klip røret af her. Varme en lille bitte krav med lighteren, og så giver det en gang lak mere. Så bliver det der, så holder det, så fisker det. Super godt. Super holdbar. Man kan også vælge, og det gør jeg for min egen skyld, det at give den tynde omgang her. Så giver jeg den tid til at tørre, jeg klipper af, brænder kraven, og så giver jeg en 2-3 gange ekstra lak, simpelthen for at få et helt flot, blankt hoved på fluen. Jeg synes, det ser rigtig, rigtig flot ud. Det tager lidt tid med alle de lakeringer, men jeg synes, resultatet er det værd. Så det er det, der er tilbage at gøre. Lak på. Klip røret af. Brænd en krav. Og et par ekstra gange lak. Så er den klar til at smide i åen. Nappen havret eller to. God fornøjelse.